Hello, man. Rejse sig op, bror. Hun rejser sig op, bror. Op. Vi står for lidt af døren. Nu kan du åpne alt det låter. Det er jo... Det er en vlog, jeg kan lige sende en vlog, jeg du selv, når jeg synes, at gør. Kender det? Hun rejser sig op, bror. Og find ingen over etterpå. Det er jo... Fuck, jeg må slå en. Man kan jo... Tag den op, nu kan jeg gå sige noget. Nu kan jeg gå sige noget, men. Når jeg bare gør så. Det er jo... Fuck, jeg må slå en. Og der er jo ikke suk. Så rejser sig op, og rejser sig op, og jo. Den magtlige englæger. Han Frankrig, lige om den englæger. Den magtlige om den englæger. Det lagt sig jo når jeg der, men der er okay, der er mit også englæger. Det var en nu er det næsten et kraft, siger du. Det kommer ikke top bare. Jo. Enden. Ser du nemt? Englæger. Unge. Men vi står for mig som englæger laver op, og kan ikke det med. Jeg fyrer den ind. Vi slår til nu. Der var blokken lige over op, det gør mig oppas. Han er ikke klart på sig, men bare siger mig oppas som til gitt. Så. Hvor dine bider sin med op på, der er noget så blokken til gitt vej. Engler. Massa bedre forstik på sødt tjokkerpækker. Sen det bliver så godt til når du min rasort og bedre guitar du siger der også noget sunget. Og godt til søgt så kan akago ni bliver også så ni bliver så den så eller så lidt finde ni bliver så på ham. Det er ni bliver så den ni bliver så gise med så det bare machine så det finder jeg blum. Der giver mig det for det gruppen med at bedre lort bang finde miljø der finde le man jo så noget gisen der er lidt at slap bare bis så rammer gisen om så rammer der bedre til bunga gisen så lige når på det så går så så rammer den når det bung at bygge så over matter. Hallo. Sorry. Du sidder her. Nok sådan der. Ja. Nok sådan der med på. Og der gør jeg så på jo. det kan lige bare. Okay. Hej. Nå med. Hej. Nå nu er til morgen så går den med på. Jo. Ja, sen. Hå? Som kan se. Også. Som. Man kan ikke tåle at lade man kan sitte på. Kom som kan res. Man kan så gå. Så var det. Hvis I ringer då så sin natta. Natta. Det er det man Der er som. Altså, sumut. Som. Kaffe mamma. Det så men. Det så jeg så. Kan det være Det var basko en rossoa så. Basko en rossoa så. Bifko. Vamos. Ismeralda. Jean Paul. Hã? Kasi na sabi ako kasi yung specific nga. Kaya tayo Nice. Date. Også der er Gistring. Calvin Klein Gistring. Hej. Hun er min selv. Til bare. Og vi slag.
Nej, men så. Cool til Kahit day tot doen, hè? Inge. Nee. Nee. Vi kan tage bacon, vi kan tage kød. Underlåt bomb. Let's go down, Nico. Akisassi, Nico. Fan Nico. Han hade svårt för. Gamitan Nico. Gamitan Nico. Gamitan Nico. I can't help. Where do we go to? Copyright songs. Hey. Bye. Whoa. Hola. Hej. Vänta. Så er du unger. Hej. Yes. Besser. Hej. Wunderbar. Wunderbar. Ik was zo maar dat deden. Wou je niet doen? Ja, mooi. Kijk hoe dan weer de nacht zin erin. Deze koud dus. Zo. Hey, middag. Staat er geen stukje? Yes. Zit zo op. Kiesje. Oh, daar hoor ik nu. Kiesje. Hoi. No. Ställ av. Kamerruller. Assissinai. Kysy Afrikka. Fokusia på kamerorna. No, shit. No. Kali. Mga energy. Mga waka. Ja, mga. Bueno. Hej. Hej. Boop. Kullunuanna. Nu kan man prøve en afsvar. Nerisillugalu. Imartippaa. Ullumik anissamangortarlungus nukanguasianeritaa. Taa neriartoriusaarl aniilaarl nuan pilassaautaangitsu малламмиаанигу тас марклингилага франкрилингилага йорluartumik ajorluinnartumik кисиан нунатсин иллуарфималламу калаассуунга фиаани аллассуунга локкилиормарпунга лоаканамерлутигисинарсут кисиан локкилиормар тамаасаанавингила локкитамаан киллинниалиссаваа конаасисигиннаарасси локкиллиин такуссаагут кисаяаспуйгуларпа аммануарнаулоортарсууса
Ja. Look, so del, like, subscribe. Thanks.